man havde håbet, men jamen det ved jeg selvfølgelig godt, men det kan jeg ikke bare sætte 2 ord på, men det er jo vilje. Ja. Det er jo op ad bakke, altså start ud i 2009, hvor ikke var nogen banker i Danmark overhovedet. Det var meget svært. Men jeg fandt en niche, hvor at, vi er i stand til at finde de metaller, der bliver smidt ud i jeres affald, inklusive folie og alt muligt, bare smidt alt muligt i affaldet, og så ryger det for forbrænding. Og der har vi altså fundet en niche, hvor jeg kan pille metallerne ud helt fra 0,1 mm og så op efter. Og som lille kuriosum, nu så jeg, at som jeg sagde, det måtte de ikke vise de mønter der, men det gjorde de så. Vi finder omkring 70 tons metal om dagen i flakke for forbrændingen. Og om måneden er der omkring 1500 kilo sølv og 15-20 kilo ren guld. Så det er ikke svært at tjene penge. Det bliver selvfølgelig med også, det med guldet og mønterne. Ja, jo, det er jo fornuftige mennesker, der sidder her. Jeg kender et par stykker af dem. Ja. Så. Godt. Tillykke, Eivind. Ja, tusind tak. Og ja. Ja, tak.